første æsel kommer fra Horsens. Han er kun 23 år gammel, men har alligevel optrådt i 6 år. Giv en stor hånd til Lasse Madsen. Ja. Gud, hvor har jeg glædet mig. Okay. Jamen, jeg har virkelig brug for noget oprejsning efter mit sidste show. Jeg var vært til en open mic, og det var et gratis arrangement. Så jeg lagde sådan lidt kigt ud for at bryde isen ved at sige, ja, I kan ikke forvente det allerbedste, for jeg har givet nogle penge for at komme ind. Og jeg lyver ikke, sådan en ældre mand råber. Næh! Men vi vil gerne give penge for at komme ud! Så hvis I bare gider at være lidt gladere, og have lidt højere energi end min farfar, så skal det nok gå hen og blive... Altså, virkelig godt det her. En anden grund til, at jeg er glad for at stå her, det er, at der sker ikke det helt store i mit liv. Det gør der virkelig ikke. Jeg tror, hvis ikke jeg er ude og optræde en gang imellem, så tror jeg, jeg vil dø derhjemme, hvis du knækbrudt maven. Jamen, der sker virkelig ikke noget i mit liv. Det kan jeg godt fortælle mit liv. Jeg er 23 år gammel, har en kæreste. Så god. Jamen, det siger det bare lige, så der ikke så der kommer til at ske noget. Det vil være så ærgerligt, hvis du lader noget i det. Men der sker ikke noget. Ved I, hvad vi lavede i weekenden, mig og min kæreste? Jeg ved ikke, hvorfor jeg spørger. Jeg er altid så bange for, at der er en eller anden, der siger, det ved jeg faktisk godt. Vi så alle afsnit af Kender du typen? Et Kender du typen, Martin? Og nu siger de noget, hvis du ingenting kan blive i hele verden, så kan du altid blive ekspert i Kender du typen. Det er simpelthen så let. Jeg så den kvindelige ekspert, hun kom ind i et hus, så siger hun 120. Ja, man kan godt se, det er et menneske, der bor her. Okay, så det er ikke Scooby-Doo, der valgte at slå sig ned i Valby. Okay. Jeg er glad nok for at blive det, skal jeg sige, selvom det er lidt kedeligt. Hvis jeg skulle ændre på én ting, så kunne jeg godt tænke mig, når mig og min kæreste er uenige om noget, så skal vi altid snakke om det. Jeg kunne godt tænke mig, vi kunne slås om det. Ikke jeg tror, jeg kan vinde, for hun er fra Horsens, men jeg gad godt have muligheden. Jeg kunne også godt tænke mig, at vi slås noget mere i vores samfund. For eksempel sådan til politiske debatter. Det er altid så kedeligt. Det kunne være rart, hvis man kunne tænde for Deadline, og verden sagde, ja, Pernille Skipper. Du synes jo ikke, kontanthjælpen den er høj nok. Men Joachim B. Olsen, det er du vist ikke enig i. Ding, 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 ding. Det kan være så rart. Det passer faktisk ikke. Der ikke sker det helt store i mit liv. Mig og min kæreste, vi skal faktisk være forældre her til næste år. Og ja, tak. Ja. Det bliver dejligt. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg har i hvert fald lige tænkt mig at give det et skud. Og jamen, det er man sgu næsten nødt til. Hvad hedder det? Jeg har gjort mig så mange tanker om at blive forældre. Det eneste, jeg godt... Altså, jeg vil ikke være en pinlig forælder, for jeg er vokset op med en meget, meget pinlig mor, og det har virkelig sat sådan en dybe spor i mig. Det, min mor hun gjorde, der var så pinligt, det var, i stedet for at sige slik, eller snoller, så sagde min mor, slikker. Skal I have en slikker? Og jeg ved ikke, om I forestiller, hvor pinligt det var, når man havde venner på besøg, og ens mor engang ville komme ind og sagde, hvad så? Giver I noget pik? Det var så pinligt. Stor fornøjelse optræde for jer.